jeg synes, det er sjovt. Det er meget anderledes end den almindelige undervisning. Det er spændende. Og så er det også bare dejligt at få fri for undervisningen, for at komme ud og skyde. Nogle gange. Så det er fedt, at skolen de holder sådan noget, så man kan komme ud og prøve det med ens klassekammerat og have lidt sjovt. I stedet for, at man fx selv skulle tage afsted for første gang alene. Ja. Men nu var det anden gang, I prøvede at skyde. Hvordan var det at skyde anden gang i forhold til første gang, hvor I var herude? Man føler, man var blevet meget bedre. Jeg selv bare. Ja. Man føler, man blev meget bedre allerede. Man havde mere selvtillid, når man skød. Man skød bare. Og man var ikke sådan nervøs, sådan, når man skød. Man skød egentlig bare. Ja, men jeg kunne godt mærke, at jeg var blevet bedre.